jeg slet ikke for højt. Ja, jeg vil her på. Jeg synes ikke, det skal planlægge det her. Det skal være, når det kommer natur. Ja, det er det sgu også. Altså, når vi har lyst til det der. Ja, det er ligesom det der naturligt. Altså, det må man også snakke om. Det er sådan en bror. Bror en fin hjælp. Ej, jeg har ikke lige lyst til at... Ikke lige hoppe rundt, så lige sådan en knap. Jeg har ikke lige lyst til at se... Jesper, nu skal vi få ham ihjel. Det kan nemt hente mig. Og det er derfor, han skal have den på. Det er så fair nok. Han skal have den på Moskov. Ej, var det godt, Jesper. Det er super. Så. Det er ganske glimrende. Det er altså det, jeg kigger på. Ja, hvor er det fedt, Jesper. Nu skal du også lige slå ham ihjel, og så skal du ikke med. Ikke så. Nej, det forstår jeg, Jesper. Det er ham med den bankekort. Han er også med jer, så. Ja, han er logisk. Han er med og Asbjørn. Til gengæld så ved jeg, at Logos, det er... Nu har jeg været lidt gammel over det. Det har været været arrangeret på det. Men de er pisse gode til at lave noget godt show, til at komme rundt og til at... Det har Mike gjort. Dør man ikke selv, hvis man prøver det? Jo, det er lige præcis det. Ja, okay, ved du hvad? Han fik et headshot. Jeg synes bare, at Philip, han er altså nogle gange ret god til det, desværre. Lidt for god til det, synes jeg. Det er godt. Husk, da vi var i Ribe, og så skulle slås først og se kirke og sten og sådan noget. Og så ud og drikke øl bagefter. Det var fedt det der sidste. Også det der med sådan lige, altså at man ikke bare vælter, men det er lige at dreje rundt på et ben og sådan lidt. Ja. Ja, også det der var på det show, vi lavede på Lindholm. Ja. Hvor Jakob han var stangstiv. Ja, det var mega fedt. Det var så godt. Bare fløj igennem luft. Bedste karate-kids. Fanden. Men det er jo det, der gør det sjovt. Det er de der skæve typer. Og det er sådan noget, man husker. Det er sådan noget, man tænker. Det var fandme sjovt. Jo. Det er ikke sjovt, bare så det kan godt være, at vi laver big style fight, og sådan kan man kan se den. Det er jo det, der er sjovt ved dem. Fordi det bliver sådan noget chill fashion eller andet. Ja, det bliver sådan noget. Men det, der er fedt, det er de der sjove typer, som filmer sådan. Ja, jeg kan sagtens for mig. Ja. Gå nu hjem, lillebror. Tøse fornærmet. Hvor er det fedt, altså. Og det er godt, at han tager den på sig, fordi han er sgu den yngste fra min årgang, ikke? Jo, og han er jo bare lige der spinkel. Ja, han er en lille spinkel, så den kan han få lov til ja, ligesom Mads at have 10 år endnu, ikke? Ja. Og det er godt, det kan Daniel, selvom han er, selvom han er så kan han ikke så godt, han skal spille bonde, så det batter, det han så også og være meget bonde.
bare ikke spille, tror jeg ikke. Det er vildt dumt. Han er også rigtig god til det. Det er fedt lige godt. Ligesom det er så godt. Hvad var det, han fed? Ja, det var han faktisk god til. Det synes jeg, det var en udmærket fedt. Nej, hvad hedder det? Jeg synes, de laver mange kampe. De bliver det. De dobbelt. Altså, de kilder 2 gange, så må de blot tage den igen. Det er også mega fedt på Ribe, da vi lavede det der meget skøre kampshow, de havde opfundet kl. 4 om natten i et meget fyldt tilstand i kl. 5 eller minutter. Så vi så lavede som det første om søndagen. Og så hvor man siger, så der kom jeg det er jo mad og bønner og virkelig det her. Genoprettet skudnager. Fight the next day. De alle sammen. Fordi at det ikke, altså det går ud på, det er jo umiddelbart vi næste kamp, men man behøver, altså hvis man ikke har lyst til det, altså i går der var Troels ikke noget, det er en pejler rundt.